Nu skal vi finde beviset for x-koordinaten, og målet det er tx lige med minus b divideret med 2a. Og vi starter med at skrive lige med, og nu skal vi altså have fundet x1 og x2. Og der laver vi bare et brøkstreg, og så er det så 2a. Nu laver vi formlen for x1 og x2, som også er formlen for nulpunktet. Og det er jo så lige med minus b minus kvadratrod d, som så er x1, divideret med den her 2a. Så skriver vi plus mellem de to x-koordinater. Og så skriver vi så minus b, og så i stedet for minus, så skriver vi plus kvadratrod d. Og så skriver vi igen brøkstreg 2a, og så en fælles brøkstreg, som er med 2. Men i stedet for, at de har to forskellige brøkstreg med 2a, så laver vi bare samme brøkstreg for begge to, så det så er en fælles brøkstreg her, og der så kun står 2a her en gang. Og så fordi at minus går ud med plus, så i stedet for at der står plus imellem her, så står der minus. Og på den måde har vi ligesom forkortet det en lille smule. Og nu vil vi gerne forkorte det mere. Og vi starter med at kigge på, hvad vi kan forkorte det med. Kvadratrod d, det går ud med plus kvadratrod herover, så derfor ender den altså bare med at hedde minus b igen. Og så deler vi igen samme brøkstreg med 2a, og så samme brøkstreg igen med 2. Nu vil vi gerne have forkortet endnu mere, så vi samler de her b'er. Så nu er det så 2 gange, og så parentes minus b, og så parentes igen. Og så laver vi samme brøkstreg igen som med 2a, og så med samme brøkstreg igen med 2. Og nu vil vi gerne have det her 2, væk, 2a væk. Så vi starter så med igen nu, og så står der så 2 gange det her minus b, og så med 2a nederne, og så har den så den her 2 nederne igen. Og nu er vi så nået ned til, at vi gerne vil op til vores mål, så vi får ligesom den her 2 væk ved ligesom at dividere med 2, tror jeg. Det ved jeg sgu ikke. Nu er det bare det. Minus b, og så kan brøkstreg 2a. Og på den måde, der kommer vi ligesom frem til målet ved vores x-koordinat. Nu vil vi bevise toppunktsformlen med y-koordinatet, hvor vores mål det er ty er lige med minus d divideret med 4a. Så det vi starter med, det er, at vi ligesom skriver ty, fordi vi skal finde toppunktsformlen, og det er y-koordinaten. Så skriver vi er lige med f, og det er ligesom vores funktion. Og der så skriver vi parentes og tx, da vi ligesom havde tx, som var vores x-koordinat. Og så derefter så skriver vi så ty igen, og er lige med. Så skriver vi funktionen ind, og så skal vi have parentes, og så skriver vi minus b, og det er udtrykket for x-koordinaten, som ligesom indskrives her. Og så laver vi en division, hvor at der skal stå 2a og en slutparentes. Så nu der skal vi så skrive funktionsforskriften ind, og det gør vi ved, at vi siger ty igen er lige med a gange, og så laver vi stor parentes, hvor vi ligesom bruger det heroppe fra, at vi siger minus b, og vi skriver 2a igen, og det gør vi ligesom fordi, at vi har taget den heroppe fra, og så derefter så plusser vi med b, fordi nu skal det så være et plus, og derefter så ganger vi det ind i parentesen, og så skriver vi det samme, minus b, divideret med 2a, plus c. Og her der går de to parenteser ligesom op med hinanden, og til det der skal vi have en potens regneregel, og den ser sådan her, a divideret med b, stor parentes, i anden er lige med a i anden, b i anden. Og den her regneregel gør ligesom, at vi må gå videre, og vi ligesom må lave små parenteser til det næste. Og det gør vi så ved, at det ser sådan her ud. Ty er lige med a gange, og så bliver det så en lille parentes, og vi siger stadig minus b, og så nu siger vi så i anden, fordi den har vi taget op for regnereglen, og det dividerer vi det så med det samme, og lille parentes igen, 2a, parentes i anden, og igen, fordi den er taget op for potens regnereglen, og det plusser vi så, ligesom det forrige, og egentlig bare gøre det samme igen, hvor at nu der skal vi ikke lave lille parentes, fordi at det ligesom kun er den her, vi har været i gang med. Og heroppe kan man så også se, at der ikke er nogen parentes, så det skal vi heller ikke gøre her. Minus b og 2a i anden plus c.
Så går vi så videre til det næste, og nu der skal vi ligesom reducere det lidt, og b den skal ganges ind på minus b i den anden brøkstæller. Så vi skriver ty igen er lige med, og vi fortsætter med a, som vi ligesom havde for den her forskrift her, eller funktionen, a gange, og nu der har vi så fjernet parenteserne, fordi de er gået op med hinanden. Så skriver vi så b i anden, så siger vi så 4a, fordi nu har vi ligesom taget i anden, og det gør så, at det bliver til 4a. Det plusser vi så med endnu en brøk, og igen der siger vi minus b, og den her gang anden igen, og så 2a plus c. Ja. Og grunden til, at vi ligesom må gøre det her, det er fordi, at b den blev ganget ind på minus b i den anden brøkstæller, altså ligesom heroppe. Så derfor så måtte vi ligesom fjerne minus b, og derfor har vi så fået plus nu. Godt, så nu for at gøre det nemmere for os selv, så vil vi gerne lave c om til en brøk. Og fordi der er en c, så laver vi det til c brøk 1. Så skriver vi det herovre. Okay, og så her der tager vi så c og skriver ind, men det skriver vi ind som en brøk, så det er divideret med 1. Og så skal der findes en fællesnævner for de brøkerne, og der tager vi lige og skriver til y. Okay, så nu skal vi have en fællesnævner, og derfor så vil vi gerne gange med 2 herover, og fordi man gør det i nævneren, så gør vi det også i tælleren. Så starter de med at skrive den vi har i forvejen, som er b2, divideret med 4a, og så er det plus. Okay, nu skal vi så gange det med 2, fordi vi gerne vil have fællesnævner, og derfor gør vi det også i tælleren, så det bliver minus 2b i anden. Og hermed der bliver det så 4a. Og okay, så nu vil vi også gerne have fællesnævner over c, og derfor så, fordi vi har gjort det til en brøk, så bliver det nemmere nu. Fordi det bare bliver til, fordi vi ganger c med 4a, så bliver det så 4ac. Og det dividerer vi så med 4a. Så nu har vi fællesnævner på alle. Nu vil vi gerne samle de 3 brøker til én brøk, og derfor så skriver vi igen ty lige med. Og så skal vi bare have skrevet alle brøkerne på 1, hvis man kan sige det sådan. Og der tager vi b i anden, og så bliver et plus og et minus til et minus. Og så minuser vi det med 2b i anden, og så plus 4ac. Og nævneren på den her bryg, det bliver altså 4a. Okay, så skal vi egentlig bare reducere, og det gør vi ved at skrive ty lige med minus b2, fordi at b2 minus 2b2, det bliver reduceret til b2. Og det plusser vi så med 4ac og divideret med 4a. Nu skal tælleren så omskrives til en minusparentes, og det gør vi ved at skrive ty lige med minus parentes b anden minus 4ac. Nu står det der, så det er irriterende. Sådan der, divideret med 4a. Så skal parentesens indhold være lige med d, og det finder vi ud af ved at skrive ty lige med minus d divideret med 4a. Det var sådan, vi kom frem til målet.